Dette er dit startbillede, når I kommer ind på den nye hjemmeside. Man logger ind med denne her. I har fået koden i mail. Det her er brugernavnet, og hvis man har lyst til at se adgangskoden, så er den her. Og husk at sige husk mig og log ind. Når I så er logget ind, så er det her jeres reelle startbillede. Det kan variere i ny og næ, hvis der er nogle ting, der skal, som denne her, den skal opdatere i ny og næ. Der trykker man bare for at køre det, og så fremdeles. Men ellers, det ligner nogenlunde det her. Det, der er det interessante for jer, helt generelt set, det vil være rettelse på siderne, og det vil eventuelt være rettelse på menuerne, altså bundmenuen med jeres åbningstider, og topmenuen med selve menuerne. Men hvis vi tager siderne først, så er der noget her, der hedder sider. Og sider, jamen alle sider, eller I kan tilføje en ny side. Men trykker man på sider, så kommer I ind her og kan se alle de sider, der ligger på nuværende tidspunkt. I kan også se, hvordan Google ser, om siderne de er læsbare, det er den grønne her, og så er der lavet SEO på, det er de orange. De røde er der ikke som sådan lavet SEO på, fordi at GDPR og galleri, cookies, den slags. Det kan du selvfølgelig gøre. Brugte MC er der stadig ikke lavet SEO på, for jeg mangler at lave nogle ting på den. Men lad os kigge på jeres forside. Forsiden ser sådan her ud. Hvidmuren MC, forside, Elementor. Og rediger med Elementor. Det er den, I skal bruge, når der skal redigeres. Det var et reklameindslag. For eksempel, hvis I skal have sat ny slider på. Den kommer i næste udgave.